Det, jeg tager med mig fra i dag, er, at viljen er der jo helt klart til samarbejde. Det, jeg ved ikke, om jeg var i tvivl om før, men debatten, vi lige har været til, har i hvert fald vist, at det er der. Det, vi så skal kigge på, det er i forhold til ressourcerne og om, hvordan at vi så egentlig løfter den her opgave sammen.